Musikmatiné på Mølkærskolen er et årligt tilbagevendende arrangement, hvor det både er skolens egne elever, der optræder, men også elever fra andre skoler. Blandt andet er der tradition for, at 3.G Musik fra Mulernes Legatskole kigger forbi. Musikmatiné her i november måned hvert år. Vejret er surt udenfor, og vi har godt til noget musik og sang, så vores indre barometer i hvert fald kan stige, inden vi går ind i vores travle julemåned. Men allerførst har vi synge en fællessang, og det er Jette Hauser, som spiller for til en Falmerskov. Rigtig god fornøjelse. Jeg skulle så overtage programmet her fra Solvej, og jeg er også medlem af skolebestyrelsen her på skolen. Og jeg vil lige sige, at det er jo et skolebestyrelsen har lavet et udvalg, og det er det, der sker hvert år, så det er et udvalg af skolebestyrelsen. Plus Anne Havgaard, som er musiklærer her på skolen, som sammensætter programmet. Og jeg vil lige starte med at sige en stor tak til Anne for hendes musikalske bidrag til udvalget, for ellers så tror jeg ikke, jeg kunne garantere for indholdet. Så skal vi have eftermiddagens første program, og det er så Jette Hauser, som er forholdsvis nytilkommet musiklærer her på skolen. Og Jette har overtaget korledelsen på skolen. Der var det tidligere Anne Havgaard. Anne Havgaard, hun synes, at det var en stor lettelse, der er kommet en musiklærer mere, for hun synes, at det har været tungt at være alene om den sag. Så velkommen til Jette. Og det første, som Jette lægger ud med, det er Lille Møllekor. Tidligere havde vi kun ét kor her på Munkebo, eller på Mølkærskolen, men det er så blevet til to kor, fordi de her elever, de kunne altså ikke blive enige om, hvem der skulle synge hvad, og de store synes det var kedeligt at vente på de små, og de små, de synes at de store, de hævdede sig for meget, og så noget, så alt i alt så endte det med, at der blev lavet to kor, og det vi skal starte med at høre, det er 3. og 4. klasserne, som har dannet det, der hedder Lille Møllekor. Velkommen til jer. Og det første program, det er Fætter Mikkel, og det er med tekst af Flint Alfred Larsen. Ja, vi har et lille problem i vores lille møllekor, og det er, at vi konkurrerer med stjerneskuds svømmeundervisning på samme tid. Så vi har 5 gave piger her, der vil synge for jer. Og de glæder sig meget til at synge med sommerfugl. Spiller.
og det er 5. 6. klasse. Musikmatiné her på Møllekærskolen, hvad er det? Det er et arrangement, som skolebestyrelsen står for. Og de har lokale folk til at komme og optræde, og så står en del af eleverne også for det. Så får vi besøg af mulerne fra mulernes lokalskole i Odense, hvor mange eleverne faktisk har gået her på skolen. Men hvad betyder det for eksempel for eleverne? Jamen, det er jo det helt store, det er musikmatinéen, og vi skal, specielt koret, vi skal synge op til, vi skal finde ud af, hvad vi skal optræde. De går meget op i det, og det er et højdepunkt for dem, helt sikkert. Nu var der noget med, at det er ikke alle sammen folk, der går på skolen, det er blandt andet også fra Mulernes Legatskole, som du sagde. Ja. Der er noget med, at der var nogle af eleverne, der ikke var helt så glade for at optræde, da de havde stået og øve. Ja, mulerne de er jo gode. Der er en speciel Hollywood-linje, tror jeg den hedder, hvor det er simpelthen cremen ude fra mulerne, som kommer og optræder for os. Så da mit valghold, musikvalghold, så skulle spille og havde hørt dem, så synes de, at det skal vi ikke aflyse det, fordi de er lidt for gode. Men vi kan også godt selv. Og så skal vi også tænke på, at de er jo nogle år ældre, end vi er, har spillet lidt længere. Er det her sådan et forsøg på at integrere forældrene lidt mere i skolen, end i børnenes skolegang, end de måske ellers er? Ja,
Det tror jeg nok, vi skal sige. Der er desværre en del elever, der kommer alene uden forældre. Og det er jo selvfølgelig synd, fordi så skal forældre noget andet. Og det er lidt ærgerligt. Men generelt er det indimellem et problem, om forældrene støtter op. Ikke? Men jeg synes, at det var godt besøgt i dag alligevel. Så det var meget lækkert at se, at der var så mange, helt sikkert. Okay. Tak skal du have. Ja. Det var det hele. Okay. Jeg så, I tog Weaver op og synge lige før. Hvad hedder jeres orkester eller jeres kor? Lille Møllekor. Ja, Lille Møllekor. Hvorfor har I valgt, at I vil synge? Det er sjovt. I kan godt lide at synge. Hvad med dig? Jeg synes også, det er sjovt. Hvad, er I sådan lidt bange, når I står på scenen og skal til at optræde? Nej, men det er generet. Generet? Ja, det er sådan underligt, at alle de mennesker. Det har jeg ikke regnet med. Du har ikke regnet med, at vi kom så mange? Nej. Men synes du ikke, det er lidt sjovt nu her bagefter? Jo, det er det. Var der også nogen fra Mulernes Legatskole i Odense? Hvad synes du om dem? Ja, de var gode nok, men jeg har ikke rigtig hørt dem før, så de sang lidt lavt. Ja. I mikrofonerne. Ja, det var ikke så godt. Det var der altså ikke. Hvad siger du? Jeg synes også, de var gode nok, men jeg sang ikke så højt, når det var. I var selv med til at synge på Titanic-sangen, var ikke det? Jo, men jeg kan den ikke så godt, så det var fint, jeg ikke stod helt op i mikrofonen. Er det sådan en Kate Winslet, I gerne vil være, eller sådan noget? Hende der spiller pigen i Titanic? Nej. Det er det ikke? Nej. Jeg vil gerne synge, men jeg vil ikke, jeg vil ikke være skuespiller. Du vil ikke være skuespiller. Hvad med dig? Jeg vil heller ikke. Okay, tak skal I have. Mange af sangerne fra Mulernes Legatskole er gamle elever fra Munkebos skoler. Dem, der vælger musik på højt niveau i gymnasiet, er ofte meget musikalsk begavede.